Jeg smider den her på. Ingen kan finde mig. Tibi, tibi, ta. Nej, det er du ikke. Pis! Ha, du kan ikke fange mig. Du kan ikke en skid. Du er fattig. Kom her. Tag mig. What? Modder. Han var tydelig mods. Vil du ikke kaste dig snibbold her? Din baby. Kom her, din lille. Pis! Ha, du ramte helvede til det. Let's go! Die! Nej! Ah, sovs, vip. Nej! Ej, jeg lort det spil, altså. Det vil jeg hårdt ikke endda. Luk Robbe. Hvor er det så mange Dem vi skal tage henne. Jeg fik min fod i væk. Igen. Yeah, bong, bing, dong, dude. Jeg synes bare den bedste Mountains player ever. Men jeg synes bare den bedste. Men holy moller. Nej. Lucy. Vent lige hvad? Halløj, baby. Jeg rammer dig. Pis! Misse, ja. Jeg skal fandme vise dig, hvad der er misse. Jeg vil ikke den vej. Hvor din lille... Hvad er dit navn? Jeg skal reporte dig mod. Hvor er den der klamme katnap henne? Kom her. Nej! Det er ikke fair. Modder. Secret. Kaffe latte.